Det skal lyde dårligt, men på den fede måde. Folk lige skal have lyst til at smadre hinanden. Det er aggressivitet og foragt og had, som ligesom driver hele maskineriet. Jeg har bare haft det der billede af sådan en fucking rundsav. Jeg tror ikke, jeg kan skrive noget, der ikke er hadfuldt. Det er bare fed hegn, altså. Fed hegn. De siger, at det skal bare trykke. Ja, okay. Nu får det til at trykke. Titlen på albumet er jo Misanthropy, som egentlig bare betyder menneskehad. Det handler nok om generelt had til hele menneskeheden. Alle de ting, der er nederen ved at være menneske. Der er bare meget dårligdom i vores verden. Vi har jo lavet et form for et samfund, som er på en måde. Det kunne laves på tusind andre måder, men ja, så det er egentlig bare had til, hvordan det er så bygget op. At det handler om penge, og hvem der kommer først, og skubber sig vej frem og alt det der. Der sker jo så mange latterlige ting ude i verden, som altså åndssvære ting, som folk gør. Ja, mod hinanden, og ja. Altså mod sig selv. Det er meget vigtigt også at sætte lidt fokus på, at man godt kan have det skidt en gang imellem. Fordi det ser man ikke normalt. Fra nummer til nummer er der et eller andet, der handler om, hvorfor det er, at vi er nederen. Og hvorfor det er okay at hade mennesker. Det er jo meget sådan livets mørke side på en eller anden måde. Det meget hurtigt blev det et overliggende tema af skiven, at det kørte på had til os alle sammen. Det afspejler jo også bare musikken. Sådan, ja. Altså, det er jo, altså, musikken er jo negativt lavet, altså, det lyder jo surt. Det summer på en eller anden måde også meget godt vores tidligere tekster og temaer. Altså første album handlede om selvmord og om sig selv og had til en selv. Og anden skive handlede om had til en bestemt person. Og nu handler den om sådan en dejlig overbyggende had til alt. Så det er bare, skal man sige, udvidet vores had. Jeg synes også, altså i forhold til nogle gange, så har Simon skrevet meget personlige ting. Der synes jeg, at det her det er måske også noget, vi godt kan relatere til. Kollektiv had. Vi kan dele som det. Reflecting to a bigger butt on your yard. There's no room